Hej alle sammen, og velkommen til den her kanal. Jeg er lige startet på YouTube, og håber, I vil tage godt imod mig. Hej, jeg har tænkt mig at starte på YouTube, og jeg synes, det ser rigtig sjovt ud, når alle de andre YouTubere gør det, som Morten Mønster og Armin. Ja. Men det var den her video. Abonner, så brej din alle. Kom i gang nu. Okay, jeg tænkte faktisk, det var alt for lidt at lave så lidt video på kun 31 sekunder. Så jeg tænkte, jeg går en lille tur, så vil jeg lige tage med. Ja, hej, nu gør vi noget lidt ulovligt faktisk. Vi går heroppe af. Så ordnes rygtigt. Fuck. Der er folk, der har set mig, men jeg håber ikke, at de siger noget til mig. Og jeg går højst hertil. Så har vi en dejlig udsigt. Jeg tænker snart, at videoen slutter, så I kan lige få lov til at se min lillebror. Jeg sidder han og spiller Minecraft. Nej! Minecraft. Jeg har med som en dame, så jeg Haha, du døde. Ej. Jeg har kommet Vi ses, Marie. Jeg tænker, at det var alt for den her video. Vi ses, og have en god dag.